den her video, der vil jeg vise, hvordan man strikker halvpatent med snogningerne, som går hver sin vej. Den ene mod venstre, og den anden mod højre. Og det er selve mønstret, der er blevet brugt på nækvarmeren 52 og sweateren nummer 52. Det er halvpatent i grundprincippet, og så er der nogle snoninger lagt ind, og det er dem, jeg vil vise nu. Jeg har sat en maskemarkør her, som egentlig viser, at vi først laver den, der hælder mod venstre, og efter den mod højre. Og den første pind, jeg nu vil vise, det er, hvor vi skal strikke nogle halvpatentmasker, for så at strikke 2 snoningsmasker efter hinanden. Og det første, det er dem, som man kalder 2 får. Jeg starter med at strikke min kantmaske, og så har jeg en halvpatentmaske, 2 halvpatentmasker. Og det er jo sådan, jeg tæller dem i forhold til, at en halvpatentmaske altså består af en ret i masken under og en vrej. Så der har jeg lavet 2. Og så skal jeg nu til at strikke en snoning, hvor jeg skal tage de her 2, der er herude foran. Og det gør vi lige at flytte dem. Man kan bruge en hjælpepind til det, hvis man ønsker det. Nu har jeg lavet krydset, så den første, den strikker jeg bare almindelig ret, og den næste vrej. De her 2, der bliver jeg nødt til at strikke halvpatentmasken, for at det ikke ser mærkeligt ud. Så jeg går ind i masken under, og strikker den ret. Og den næste vrej. Så det var den ene snoning, som vender, som hedder 2 får. Og den skal vi lave en gang mere. Så det viser jeg lige igen. Flytter vi dem herover. Sådan der. Flytter plads. Så en ret og en vrej. Og her der skal vi finde den i masken under og en vrej. Og så har jeg 2 halvpatentmasker tilbage, før jeg så skal i gang med næste mønsterrapport, som er, hvor vi strikker 2 bag, hedder det. Jeg starter igen med 2 halvpatent. Og nu skal mine masker, de 2 forreste, sættes bagom. Så jeg går lige ned her og henter dem, for at flytte dem her foran. Og her der skal jeg starte med at lave en ret i masken under. Den kan være lidt svær at finde, men det er at gå ind under buen der og strikke den ret. Og så har vi en vrej. Det næste kan vi bare strikke almindelig ret og vrej. Nu laver vi den en gang til, det vil sige, at vi har 1, 2, 3, 4, og den skal være bag. Så jeg tager de 2 forreste bagfra og flytter dem her foran. Og den første strikker jeg i masken under. Kan ses her. Og en vrej. Og den næste kan jeg bare strikke ret og en vrej. Og så har jeg bare lige 2 halvpatent masker tilbage. Plus min kantmaske. På den måde kan jeg så få skabt mønstret. Nu her var det her faktisk den første mønsterrapport, og så var jeg gået i gang med den næste, som så vil faktisk lave den samme bugning her.